Hammerslag er i Horsens, en by, der ligger smukt placeret ved Horsens Fjord, og hvor man via motorvej eller lyntog nemt kan komme til store byer som Odense og Aarhus. Den jyske provinsby er i en rivende udvikling, der er stor tilflytning, og Madonna og Bob Dylan kigger også forbi. Huset er bygget år 2007. Boligarealet er på 193 kvadratmeter, og så er der en carport og et redskabsrum på 66 kvadratmeter. Der er et udkøkken og en overdækket terrasse på 28 kvadratmeter, og det hele ligger på en grund, der er 900 kvadratmeter. Ej, det ser spændende ud. Det er et rigtig lækkert hus. Stramme linjer. Ja. Funktionelt. Det ser meget sjovt ud med loftbeklædning herinde også, ikke? Ja. Det er zink, patineret zink. Super flot. Som har fået sådan en kemisk behandling, så det allerede har lidt patina. Så det ikke skinner i øjnene. Det er lidt noget andet, ikke? Det må vi sige. Ja. Vi er lidt højere op. Ja, det er I nok, ja. Klinkbygget... Så redskabsrum, det er jo som regel sådan et, hvor der står en rive og en kost. Det kan du også godt her, men det er da et rigtig, rigtig flot redskabsrum. Du kan have din Harley Davidson til at stå her. Nye og brugte sko. Ja. Så skal vi ind og se selve huset, og huset det består af en stue. Så er der et stort køkkenalrum, 2 badeværelser og 4 værelser. Ja. Det her det er hallen, og det giver et godt indtryk allerede her. Det gør det helt sikkert, absolut. Herinde ligger bryggerset. Man har valgt ikke at sætte en dør i, fordi man synes, bryggerset det er lavet sådan, at men her skal man ikke rode. Nej. Det gør man heller ikke, når der ingen dør er i. Nej. Man kan godt sige, at det er pænt nok til at vise frem. Ja, og de ting, der eventuelt kunne rode, hvor vasketøjet det er gennem væk. Ja, og det er jo så smart. Ja. Så vi løfter lidt fra gulvet af, så man kommer op i højden, ikke? Ja, altså det er jo tøjet, der støver og stigner i bryggers, ikke? Jo, man rykker det lige ud eller ligge og sådan præcis, ikke? Så det kører man jo bare, nu skal jeg ikke lukke den henne. Sådan her, ikke? Mm-hmm. Og så har man jo et fedt, der er gassen, naturgassen. Så har man jo et fedt bryggersæt af et grovkøkken. Ja, med et udgang til den overdækkede terrasse. Og et ikke helt almindeligt køkkenalrum her. Hvad? Jo. Her er 3,80 meter til loftet. De er så til gengæld rigtig fine, de der lofter. Jeg synes, det er rimelig imponerende det her, det må jeg nok sige. Det er et listeloft, ikke helt almindeligt listeloft, med sådan en skyggefrise ude i siden, som man også havde i det her arkitekttegnede boliger i 60'erne. Det giver også, det er i hvert fald meningen, det giver også lidt varme til det her store, hvide, firkantede rum. Ja. Også fordi det er så højt til loftet, ikke? At man... Jo, og så har det også lidt med akustikken at gøre. Ja. Og den her, hvis I kommer herover, bryder også det her rum fint. Ja, det gør den. Den store, så har du brændeovnen der. Brændeovnen. Ej, det er et fedt rum, det her. Ja, det ligger. Og her er et fedt køkken. Med laboratoriebejset det holder til det meste. Ja, det var en god... Det er sådan en speciel behandling, det har fået. Ja, og det så man også meget i de arkitekttegnede villaer i 60'erne. Fedt komfort også, hva'? Smæk gas, kører på naturgas. Ja. Og halvtransparente glasmusikker. Det er smart, ikke? Der har man også lige brugt det sådan lidt. Ja. Det er meget sådan stilren over det hele, men det gør ikke noget, der lige kommer lidt sjov ind også. Så prøv at se det. Det er rimfang. Bygge det ind, ja. Fedt, ja. Ja, det her store skab, det er faktisk et højskab. Det plejer at stå sådan. Okay. Det er bare lagt det ret. Det ser godt ud, når den er bygget op i, ikke? Det er sådan, den er fuldstændig væk. Det er rigtig flot, ja. Og så passer den også i dybden. Så har vi børneafdelingen, eller værelsesafdelingen. Starter med at gå herind. Og der kan man igen se, at værelserne er lige nummeret større end i det andet hus, vi kom fra, ikke? De er 14 kvadratmeter. Ja. Og det her, det er en rigtig god størrelse. Ja. Man har så også her 193 kvadratmeter kontra 151 kvadratmeter i. Og her har de så lagt trægulv ud. Og der er gulvvarme selvfølgelig. Ja, og gulvet her, det er faktisk 30 mm massiv egeplank. Altså 3 cm fra en fabrikat, der hedder Dinesen. Nå, det er Dinesen-gulvet. Dem kender vi jo i København. Og så ved I jo, det er dyrt. Jette, så tager du badeværelset. Jeg tager badeværelse. Som er børnene eller gæsterne. Ja. Okay, det er simpelthen gæstebadeværelse. Det er også flot. Det er også lækkert skabsarrangement, man har puttet ind der. Unidualen også. Ja. Gulvet går jo igen over. Ja, det går igen over det hele. Flot. Og et børneværelse. Mere eller værelse mere. Jeg bliver ved med at sige, det er et børneværelse. Men det må man jo selv om. Men har man den der
2 børneværelser og badeværelser i midten der, ikke? Jo. Som man ligesom har, men også ud til køkkenalrummet, så man ligesom har det hele samlet. Ja, vi tager lige soveværelset. Først. Ej, jeg synes, det er nogle fede detaljer, der er igen. Ikke skab, det er også Levandes. Hvad? Der er noget unikt ved hvert rum, vi kommer ind i. Der er sådan noget, man ikke ser før. Der er ikke nogen, de har lige kopieret et eller andet sted. Meget sjove farver, man har brugt, ikke? Og greb derpå. Det er ikke sådan noget, man typisk ser, vel? Her har de valgt at sætte nogle lidt andre greb på. Hvad kan man sige? En helt almindelig skabsvæg. Ja. Og så få en autolakerer til at male det her grønt. Ja. Så er det lige pludselig noget andet. Men det er også det, hvor ser man lige det grønne hen? Det er man ikke rigtig sådan... Men det er faktisk alle rummene, der er en eller anden spændende detalje. Ikke meget, hvad vi kommer ind, så er det anderledes. Ja. Toilettet, som jo er et intimt rum, det har man valgt at adskille fra badeværelset. Det synes jeg også er en god detalje i dag. Ja, fordi badeværelset er sådan et wellness-rum, hvor man jo nok kan risikere at bruge nogle timer herude, og så er det godt nok, at man kan komme til toilettet ved siden af. Der er lige igen. Så man har virkelig prioriteret badeværelset og køkkenalrummet. Ja. 100%, ja. Det er sådan nogle travertinstiger. Ja. Det er travertinstave. Ja. Forholdsvis skridsikre, selvom de er våde. Det er jo fordelen ved travertiner. Ja. Det er derfor, de også ligger rundt om svømmehus, de kører svømmehus sydpå. Og med masser af lys. Ja, og udkig til gårdhaven. Ja. Den ligger sådan lidt mere integreret, synes jeg. Den her stue. Altså den ligger sådan godt, fordi du har det der udkig og view ud til gården, samtidig med, at du har åben forbindelse til køkkenet her. Det giver en god fornemmelse. Ja. Og det giver faktisk en lidt større stue. Vi kommer ud i køkkenalrummet og går ud på terrassen. Det er perfekt. Der har vi ude i køkkenet. Så perfekt. Der er udkøkkenet over, og vi har en lille mur her, som gør, at lægger man så ned fladt, hvad man jo gør, når man tager sol, så er der ingen, der kan se en. Nej. Men i løbet af et par år, ikke, så er hækken jo også kommet op, så... Jo. Flot dækket ind igen. Ja, 193 kvadratmeter i den stramme linje. Hvad kan det koste? Ja, det er jo svært. Men nu har vi jo øvet os lidt derovre, det gik ikke så godt. Så vi skal jo se, om vi kan være bedre dengang. Ja. Men det kan godt være, vi er 5,5. Nu siger du ikke 7, vel? Jeg siger ikke så meget. Så jeg tror altså, det ligger 4,5 tæt på 5. Altså altså... Men det er 2 millioner i forskel, det kan jeg godt se. Men det andet er med et typehus, der bliver bygget i store mængder. Det her det er sådan en arkitekttegnet, lidt specielt hus. Det koster os. Ja. Jeg siger 6, og du siger... 5,5. Er det 57,50 så? 5,7. Så snyder jeg lidt. 50. Ja. Ja. 5.750.000, er der vi... Ja. Hvad med at mødes på 4,5 så? 4,6. Du er hård, du er. 4,5. Ja, du får det sidste år. Okay. 4,5. Øst siger 4.550.000 kroner. Og jeg skulle aldrig have givet ret. Nej, det skulle du ikke. Det siger jeg mig ikke ret mig efter dig. Det er for højt. Nej. 4.550.000 kroner. Præcis. Den, der er længst fra, giver ølser. Det er i orden. Det kan jeg godt leve med. Hvad siger I? 5.750.000. Det synes jeg, vi gør. Er det kompromisets kunst? Ja, det er så. Der gik politik i. Ja, det gør det. Vest siger 5.750.000 kroner. Ja. Det er jo et moderne villa her i Stensballe. Hvad skulle den koste? Vest, I sagde 5.750.000 kroner. Nej. Øst, noget lavere. 4.550.000. Vi prøver jo at lave men Prisen er 4.998.000 kroner. Tillykke. det var godt. Tillykke. Det var lige. Det er ikke så sjovt i aften alligevel. Men det er da utroligt, I går så højt. Det var god. Det er rigtigt. Tak for det. Rolig. Det var varmt at være med. Hvordan kunne du gå så højt op? Jamen, jeg er jo vild. Øst, I var... Der var ikke noget at gøre. Øst, I var 448.000 kroner fra. Og vest, I var 752.000 kroner fra. Ja, men det er et rigtig godt resultat. 1-1 står der.